Mathias Christensen, 3-0 i sæsonpremieren mod Skovshoved. Det bliver vel ikke meget bedre? Nej, det var, hvad vi håbede på. 3 point og holde til 0, det var lige præcis. 3-0 lyder jo sådan på papiret ret overbevisende. Var det også sådan, du følte lidt på banen? Ja, jeg synes, vi dominerer kampen fra start til slut. Der er stadig ting, vi kan forbedre, men overordnet set, så var vi langt bedre, end de var. Så kommer du selv på tavlen 2 gange. Hvad betyder det for dig at få sådan start på sæsonen? Nej, det betyder rigtig meget. Nu har jeg siddet ude det meste af opstarten med skade, så det betyder rigtig meget at komme godt fra starten, hvor jeg ikke har kunnet deltage i træningskamp og sidde. Det er jo dejligt. Og de synger til dig, fansene, i baggrunden. Hvad betyder det for dig? Ja, det er altså dejligt at komme herned. Det har vi savnet. Vi har savnet de 3 point, og vi har savnet CM Arena, og vi har savnet fansene.